Hej og velkommen. Vi har om geotermisk energi, og vi har nogle spørgsmål, vi gerne vil besvare. Og det første spørgsmål, det er, hvordan udnyttes geotermi som energikilde? Og vi finder geotermisk energi ved varmekilder eller ved gejsere. I Danmark bruger vi varmekilder. Man udnytter geotermisk energi ved for eksempel at pumpe varmt vand op på vandførende lag fra undergrunden, og dette kan bruges til opvarmning og generering af el, som f.eks. fjernvarme. Man skal bore 2 dybe huller, som er omkring 2 km dybe. Det ene hul pumper varmt vand med en høj temperatur, og derefter hjælper en varmepumpe og trækker varmen ud af vandet. Derefter, når varmen er brugt, er vandet omkring stuetemperatur. Nu har vi opsamlet varmen fra vandet og overfører det ved hjælp af en varmeveksler til forbrugere via et fjernvarmenet. Til sidst pumper man det lunkne vand tilbage, men denne gang i det andet hul, som er omkring 1,5 km fra det første hul, for at holde trykket i sandstensslagene. Og så har vi en video af et æble, og det her æble, det er ligesom jorden, og inde i midten har vi jordens kerne, og der er jo selvfølgelig varmt. Og hvis du er på jordoverfladen, så bliver det varmere og varmere, jo længere du kommer ind. Den stiger med 25 til 30 grader per 100 meter. Og der er steder, hvor det er bedre at få det her geotermisk energi. Og det er steder som Island, der ligger på den nordamerikanske og den eurasiske plade, som glider væk fra hinanden omkring 1-2 cm om året. Og det er godt, da dette sted ligger ved en masse vulkaner fra istiden, og dermed er der større muligheder for vulkanudbrud. Der har været omkring 150-200 vulkanudbrud i den seneste tid. Dermed er det her et sted, som altid vil være varmt, hvor vi kan udnytte energien godt. Vi kan bruge den her magma, der kommer op. Og som sagt tidligere stiger temperaturen normalt med 25-30 grader per 1000 meter, men dog stiger den hurtigere her på Island. Så har vi et sidste spørgsmål, eller jeg har et til spørgsmål, som hedder, er der problemer med implementering af geotermi? Og problemet kan ligge i, at der er ikke lige så mange steder, man kan finde den her varme, hvor det gavner økonomisk. Det vil simpelthen være for dyrt at producere den her varme, da det koster mange ressourcer og penge at producere det. Ja, det er pausen. Næste spørgsmål er så, er der miljømæssige ulemper ved geotermi? Og da geotermi er en vedvarende energikilde, så er der ikke nogen miljømæssige ulemper ved at benytte sig af den her energiform, da den ikke udleder nogen skadelige drivhusgasser, og den skaber ikke nogen luftforurening. Dog så vil opsætningen og installationen af sådan et her geotermisk anlæg forårsage miljømæssige ulemper, da opsætningen den kan være med til at forurene og udlede CO2 og luftforurening. Så har vi så lige her en graf, som viser produktionen af vedvarende energi fordelt på energivarer. Og som vi kan se her, så har vi så geotermi i form af de her varmepumper, og der viser den så udviklingen af de her vedvarende energikilder, eller selve produktionen af den. Og den kan man se, at den er generelt stigende ved alle vedvarende energikilder. Og at vi så siden, at vi har fordoblet den her produktion af vedvarende energikilder flere gange siden 1980. Og så er næste spørgsmål, hvordan vurderer vi energikildens potentiale i Danmark? Og vi vurderer den til at have en stor potentiale i Danmark, da der mange steder rundt omkring i landet er mulighed for at finde, at det er meget vigtigt, at man finder det her sandstenlag, da det er meget porøst og kan indeholde det her varme vand i undergrunden. Så derfor og da der er meget sandstenlag her i Danmark, så har den stort potentiale for at udvikle sig rigtig meget her i landet. Og man forventer faktisk også, mange forskere forventer nemlig også, at det bliver en rentabel
måde at skaffe energi på. Ja, på grund af Danmarks undergrund. Så dog er geotermisk energi ikke så udviklet nu, og man kan ikke udnytte den her varme energi så meget, som man gerne ville. Men man er jo hele tiden i gang med udvikling her rundt omkring i verden, og man finder på nye teknologier til at forbedre den her geotermiske energi, og videreudvikle og effektivisere. Og så her i Danmark kan man så se, at der er stor geotermisk energi, og især på grund af Danmarks undergrund. Så har vi så vores sidste her med udviklingen, og der viser den her graf også, at udviklingen, ifølge den her graf, så vil udviklingen stige, og man vil komme til at producere endnu mere geotermisk brug, at endnu større del af energien kommer fra geotermisk energi. Så derfor mener de her også, at det har stort potentiale i Danmark.